Det er også bare dit drøm. Og der finder jeg lige snart op i døren, så jeg kan lukke. Bare snart lortet. Bare giv den et ordentligt hak. Bakke det af. Hvor helvede. Snart Du er totalt sej. Det er gangster, Peter! det så. Altså, den her døren er game over. Hey, hvad mere, der er sted, jeg rører helvede til? Hey, der er en eller anden til fat, den her fucking dør nu! Hallo? Bobber! Nej, det er ikke fedt. Lad den her dør i hovedet. Du smider telefonen der, du smider telefonen her dør i hovedet. Ja, så Du giver den dør i hovedet, og så skår du. Der var den dør i hovedet. Ja.